Kender I til ytringsfrihed? Ja. Sig hvad det er. Det er, at man kan stå frem og sige sin mening. Jeg er enig med ham. Du har også sådan set ret til at sige, hvad du vil. På hvilke måder du har lyst. Ja, så længe du ikke støder med. Tror jeg. Ytringsfrihed, det er, hvor man får lov til at udtrykke sig i medierne. Eller bare sådan generelt. Hvad synes I om, at vi har ytringsfrihed i Danmark? Det er fint, man kan udtrykke sig. Ja. Ja, det vil jeg. Hvorfor? Fordi ellers så er det måske stadigvæk nok børnearbejde. Fordi der ikke være nogen, der har sagt imod. Ja, ting og sager.